Hvad så allesammen, det er sådan i dag, der skal spille Fortnite. Jeg har fået så mange henvendelser om, at jeg skulle prøve at spille en Fortnite-kamp mod nogen, som jeg ikke har spillet for. Jeg har spillet nogle gange med dem, der jeg sidder og spiller med lige nu. Men det er sådan, at i dag, der skal spille Fortnite, der skal vi se, hvordan det går. Så vi skal bare i gang nu, så hvad så, guys? Er I klar på at flække noget? Er I klar på at flække nu? Jeg tror mere, det er mig, der bliver flækket, hvis I skal være ærlig. Har du så set LVM, eller hvad? Ja, ja. Det er min store tog ind i hjørnet. Det må gøre ondt. Ja, det gør det. Det gør virkelig ondt, det gør. Bare kniv i sengkæft, det gør ondt. Ja, det gør det. Okay, vi fyrer dernede. Jeg er ikke særlig god til at... eller... god lige nu, fordi jeg... En monner for en honner. En monner for en honner. Seriøst, jeg tror snart, jeg laver en par 2 af den. Ah, fuck! Monner hold. Ah, der er en, der skyder på. Brus. Jeg bliver skudt. Ah, fuck med det. Ah, fuck, jeg er nede. Jeg har pistoler, jeg er gang for at bruge dem. Jeg takker bøjer. Lukas, hvordan har du fået den pickaxe der? Hvor fuck er I henne? Vi er døde. Åh, hell. Åh, jo. Det er også mening. Det er godt, for de er ikke særlig meget HP. Den er på. Ja, det er en. Det er SMG, den er. Jeg kan høre en. Han har en RPG. Ja, den er du død på, tror jeg. Jeg har så ikke lige... Må jeg invitere en af mine venner? Seriøst, hvad fanden skete der også lige for, han havde en rocket launcher? Fuck, det er da sejt. Ja, der var den anden. Seriøst, fuck for snyd, jeg vil fuck gerne have det der, man. Nej, det er fuck dig. Hvis han var det ikke sæson 10 eller 9. Det gør jeg. Jeg stemte lidt ned her. Nå, jeg er frisk. Vi kører. Det værste er, at jeg har lige fået ny splitter til min headset. Den virker ikke. Hallo? Hej Milo. To lame indtil videre. Der er en lame der, og så er der en lame over ved broen derovre. Men den er den ene. Jeg har fundet en kiste. Ej, af alle våben jeg får, så får jeg den. Nej, fuck! Han er low, Lukas! Han er low! Kom, go! Nej, der er... Nice, jeg har lige fundet. Jeg ved, jeg kigger lige. Der er, hvad hedder det, Mega Shield, og der er Gun. Men dem vil jeg gerne have, der Gun. Mega Shield, ja. Kalder man det. Nemmere måde at sige Mega Shield, det er bare Big. Nå, no, Big. Han er i vandet. Bare hop ned i vandet. Han tager båden. Åh, du er ikke assist. Åh, godt taget, bro. Så får jeg en legendary pistol af. Yes. Der er shotgun der. Nej, der er ikke nogen. Nå. Det var der en shotgun. Shotgun her. Her, der var den. En tag, den er faktisk her. Jeg synes, tag. Jeg er lige glad. Nå, dit rebook card, det forsvinder nu. Sorry. Ja, det gør ikke noget. Mads, nu skal vi ikke dø. Jeg har 96. 105 der. Jamen, så tag ham. Den pludselig fik ikke, men du er et ordentligt bra. Nej! Altså. Hvor fanden er han henne? Bag dig. Han er død, bare der sidder endnu. Bare gå til Reboot. Men der er ikke nogen skud af dig. Fuck. Lad os vise lige her. Det var one top. Nej. Han er lige en mange på en. Nej! Du skal enable 2FA. Ja, hvad for noget? Du skal sætte 2-factor til. På 30.500 V-Bucks, når jeg... Enten når jeg har fødselsdag, eller hvis jeg får penge til jul.
Eller, ja. det er nye fan fields. Hvad skal vi vise? Forkert, og så kan jeg ikke beskrive det her. Nå, for fanden. Skrive til dem, der fik sig e-mail, som de kan fikse, men de har ikke svaret. Nej, de er fucking langsomme altid. Ja, hallo, dreng! Drenge! Jeg har ikke noget våben! Jeg har blevet... Jeg lader være med at bygge en grund. Ikke rigtig big. De fighter. Jeg er lige derinde i hvert fald. Jeg ligger lige der. Han fik mig! Wow. Der er en over. Hvis han dør nu, så er det i hvert fald ikke Lucas' egen skyld. Fuck! Nej. Slap ned! Væk, løb. Det er rigtig sådan en grise, siger. Han er lige der! Lige nu handler det ikke så meget om et medkit, lige for at være ærlig. Ej, det handler mere om overlevelsesmodus. Jo. Fuck. Det er bare noget. Så. Min mor og min forældre er nødt til at hente en fucking kære. En kat? Ja, en kat. Og vi har allerede haft en, den hedder Ginger, aka Jason, som jeg kaldte den Gas. Okay. Okay, jeg har minis til jer. Nu kommer jeg frem, tror jeg. Nej. Det er første gang i hele mit liv, jeg er blevet respawnet som først. Der er minis lige herinde. Hvor? Så har jeg minis her til dig. Nå der. Der var den. Jeg skal simpelthen stadig glemme mig til at spille til 7 minutter igen. Nå Lukas, hvordan føles det så at blive rebootet? Hvordan føles det så at blive rebootet? Åh, sygt. Det føles fantastisk. Jeg har det som at er liv igen. No shit. Jeg har det som født på liv. No shit. Jeg tror altså, det er et godt problem. No shit. Det er sgu da ikke. No shit. Jeg ser lige, hvad der er her. Mig. No shit. Det var ham, der døde af før. Fuck, jeg nåede ikke morgen lidt. Ja, man. Okay, vi starter. Ja, okay. Prøv at se, Lukas. Vælg lidt. Og husk at subscribe, når I sidder og ser med. Husk at subscribe. Ja, det er i skolen, hvis I får det lov. Ja, jeg gør det, sgu da for. Man går bare hen til en computer i skolen og skriver YouTube, og så skriver man LVM. Så går man, så trykker man subscribe. Det er 9 måneder. What the fucker? Nej, der er en, der er 20 HP. Ham der, han har søgt 20 HP. Jeg bliver skudt bagfra. Jeg tager min midt fra, når jeg spiser. Spiser du chip? Hvorfor? Ja. Jeg husker ikke, at jeg må spille det. NEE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 
oh, fuck, nu lækker våben der eller noget. Det er en bedre. Jeg stod ikke med kutte. Jo jo. Det er en no-scope, Bubu. Det er en no-scope, Bubu. Lukas, pas på! Hvad er Lukas, du nej, Lukas, ikke nu, ikke nu. Lad være med det der, Lukas. Tænk på, hvis der er andre, der er her lige nu. Ja, jeg dræber dem. Hvor er Lukas? Han er over dig, over dig. Nå, ja, okay, det er rigtig nok. Oj, godt set, bro. Oj, nøj, nøj, oj, åh. Det jeg sagde, du skulle være med at være for kick. Og det var så slut på den her video, og tak til alle, der har set med. Skriv ned i kommentarfeltet, hvad for en video I godt kunne tænke jer at se af andre ting, jeg skulle spille på den her kanal her. Måske, eller måske en challenge i Fortnite, vi skal lave. Så er der ikke meget at sige herfra end like den her video, subscribe til LVM Gang. Og så er der ikke meget at sige end lev vildt, guys. Purchase your tracks today.